Blæsten går frisk over Limfjordens vande. Det samme gør færgen MF Egense. Vi har besøgt besætningen på den 46 år gamle færgerute. Så længe skuden kan gå, så længe hjertet kan slå, så længe solen den blinker på bølgerne blå, er der så mere du vil nå. Nej, prøv en gang at forstå, at der er mange, som aldrig et løsglimt kan få af dem. På de knap 500 meter mellem Hals og Egense sejler en lille færge med kun 2 besætningsmedlemmer. Den tidligere fisker Reinhold Petersen styrer den 5 minutter lange rejse over Limfjorden med sikker hånd. Det smager jo lidt af fugl. Nu må man sejle hele sit liv. Det er jo fint at sejle sådan en dag som dag, hvor det er solskin og fint vejr, ikke? En vinterdag, hvor det er snestorm og kuling, og så er det ikke så spændende igen. Der er også meget strøm her i jorden. Min arbejdsplads, det skal jo fungere. Hvis arbejdspladsen kører godt, så har jeg jo også godt. Så tingene skal jo helst hænge sammen og fungere hele tiden. Det skal vi sejler hver dag hele året rundt. Kurt Pedersen udgør resten af besætningen. Han guider passagererne ind på færgen og står for billetsalg. Og Kurt er glad for jobbet. Det er mere frit mig af andet, lad os sige sådan. De 9 måneder om året, så arbejder vi 4 dage og har fri 4 dage. Og ved det, at min kone er pensionist, så er det jo en god måde på. Tidligt på aftenen opstår der problemer med 2 tyske biler. Der skete det, som sker samtidig om sommeren, fordi tyskere de er meget prisbevidste. At hvis den mand, som billeterer, når de kører nordpå om formiddagen, ikke får opkrævet for alle personer, så når de kommer hjem, og så kan der blive problemer. Så vil de sgu ikke have med mere. Og det drejer sig om 11 kroner. I sidste ende betaler tyskerne det også. Hen mod aften har færgen taget turen over Limfjordens vande næsten 70 gange. Dog synes Reinhold Petersen ikke, at jobbet bliver ensformigt. Jeg sejler jo ikke den samme rute. Jeg sejler jo frem og tilbage. Jamen det gør jeg så mange gange, men det er aldrig, der er ikke 2 ture, der er ens alligevel. Selvom det lyder lidt tosset, men der er strøm og vind, der er ikke 100%. Og omgivelserne, de forandrer sig jo. Det er jo ikke de samme måder, der kommer hver dag. Stjernerne bliver tændt, så tænk på alle de dejlige ting, som er hent. Skulle du føle dig fristet til at tage en tur med MF Egense, så koster en enkelt billet 11 kroner.